Velkommen til Silkeborg Regionale TV her på Kanal Østjylland. Ja, du har tunet ind til kunst og kultur her på kanalen. Og med mig i dag, i den her uge, der har jeg Bent Jessen. Han er skulptør, han er billedhugger. Og velkommen her i studiet, Bent. Tak for det. Det var rigtig dejligt, du kunne komme og besøge os her i studiet. Og vi er omgivet af nogle af dine kunstværker. Og jeg kan da lige sige til seerne, i modsætning til mange af de andre udsendelser, vi laver, hvor vi har hele studiet fyldt op med malerier eller værker, så er dine værker jo sådan, i den samling forholdsvis små, men det er nogle skønne skulpturer, du har. Tak. Så endnu en gang velkommen i studiet. Jo, tak. Og Bent, inden vi sådan lige går i gang med selve dine kunstværker her, så skal vi da lige høre lidt om dig selv. Du er billedhugger, men jeg ved også, at du har også været stenhugger før i tiden. Hmm. Det er du så gået væk fra. Men hvor er du født henne? Fortæl lidt om dig selv. Jamen, jeg er født i Vestjylland. Ja. Og boede her i Vestjylland, indtil jeg var 16-17 år. Så kom jeg på kostskole. Jeg har gået på Rønde Gymnasium. Ikke da jeg var 17, men så jeg gået på Rønde Gymnasium, og så derfra så flyttede jeg til København. Rejst for Tjæreborg som rejseleder i en hel del år. Okay. Og så blev jeg uddannet på Sale Seminarium som lærer, under Hartling for den sags skyld. Og det var jo interessant, fordi jeg kom også en del på borgen og lærte noget i den sammenhæng. Hvorfor kom du på borgen dengang? Fordi jeg havde et studenterjob, som indebar, at jeg arbejdede lidt inden for politik. Okay. Var det så for Poul Hartling, siger du? Ja. Jamen, det var jo interessant, ja. at lære systemet indenfra. Ja. Så, det var det. Og så arbejdede jeg nogle år som underviser, tog nogle ekstra uddannelser på lærerhøjskolen. Jeg fungerede som skolelærer i nogle år. Ja. Og så blev jeg gift med en norsk kvinde, og vi flyttede til Nord-Norge. Helt op i nærheden af Tromsø, ude på en lille ø. Okay. Hvor vi boede og fik barn. Og inden jeg flyttede til Norge, der var jeg sammen med nogle venner og begyndte at male ret meget i København. Så det fortsatte jeg med derop. Ja, så det vil sige, at den kunstneriske, hvad skulle vi sige, start der, det var faktisk med malerier. Det var faktisk med malerier, ja. Ja. Og det har været, mens du var skolelærer, og hvilke årstal snakker vi om her? Ja, min datter er født i 74, altså det var i slutningen af slutningen af 50'erne og begyndelsen af 70'erne. Ja. Jeg er sådan en 68-dreng, ja. Og har været med i den sammenhæng i København. Ja. Og da det sluttede, det store show i København, 68-showet, så var det jo sådan, så flyttede vi ud. Nogen flyttede til Thy, der var mange, der flyttede til Thy, nogen flyttede til Djursland, og jeg flyttede til Nord-Norge. Til en øde ø, stort set. Til en øde ø. Det var en fantastisk oplevelse. Ja, det har det jo nok været. Ja. Og der malede jeg meget op og fortsat, så det var ude på en ø, som sagt, og så blev vi enige om, at vi flyttede til Danmark, og det var aldrig nogensinde på en ø mere. Vi fik økuler med andre ord, og det første vi gjorde, da vi flyttede til Danmark, det var at flytte til Mors. Ja. Som jo også er en ø. Ja, det er også en ø. Men man kan da komme derover og være med på roen. Det kunne man jo ikke dengang, men den blev bygget, mens vi var der. Nå, men der kom jeg så i
nogle kunstnere sammen. Så vi lavede mange kunstnere på Mors. Så der arbejdede jeg meget med malerier stadigvæk og udstillede og færdedes i nogle kreds, som var meget inspirerende. Men jeg synes aldrig, og det var der flere end mig, der synes, at mine malerier, det blev til det, som jeg gerne ville have, det skulle blive. Så ja, men det var, ja, der var nogen, der sagde til dig, at dine malerier, du malede skulpturer. Ja, ja, det var det, at mine malerier, de var sådan skulpturelle, så hvorfor ikke lave skulpturer i stedet for? Ja. Og det begyndte jeg så på. Og det var der, det startede? Ja, det var der, det startede. Ja. Det startede med, at jeg lavede nogle skulpturer i træ og cement, og så blev det til til sten. Til sten, ja. Ja. Og så fik jeg noget undervisning på Kirsten Kjærs Museum, som dengang havde et sted, eller som dengang var et sted blandt andet, hvor man kunne få noget undervisning både i sten og i stenhugning, men også i bronze. Ja. Så jeg lærte faktisk også at støbe på Kirsten Kjær, og det blev det så ikke så meget til lige der, men med tiden så flyttede jeg til Viborg, og så kom jeg i nogle sammenhæng der, hvor vi var nogle stykker, der rejste til Nord-Norge igen, i et kunstnerhus oppe i Svolvær, hvor man kunne. Og det er det helt oppe ved Lofoten. Det er lige præcis i Lofoten, ja. Og der er et stort kunstnerhus deroppe, som man kan lege sig ind i, og hvor der er store atelierer, og hvor man kan bo og være. Og var vi sådan en 5-7 stykker, der. Jamen, der er mange, der benytter sig af lige præcis det der. Fordi jeg kender utrolig mange kunstnere, som har lavet billeder og blev inspireret helt op i Lofoten, ja. Og det er jo en fantastisk natur. Det er en fantastisk natur, og det passer jo meget godt. Det var, altså, der var jo midnatssol, i hvert fald, når jeg var. Jeg rejste op for midnatssolen. Og der, hvor vi boede, da jeg flyttede første gang til Nord-Norge, det var endnu længere nordpå. Så jeg har altid været utrolig inspireret og utrolig glad for Norge. Men jeg kunne ikke slæve sten med til Lofoten. Der er sten nok derop. Men jeg kunne ikke slæve sten med derop, og jeg havde da slet ikke fået den med hjem. Så jeg tog lære med derop, og så begyndte jeg. Undskyld, jeg brød ind her. Nu lyder det jo lidt mærkeligt for mig, at hvorfor ville du slæbe sten med derop? Skal det være nogle specielle sten at hugge i, eller hvad? Du kan ikke bare bruge hvilket som helst slags sten. Nej, altså det skal jo være, det er jo i hvert fald granit, jeg har brugt. Ja. Og der er jo sådan set granit nok derop. Ja. Problemet var jo at få det hjem. Ja. Det var frygtelig kompliceret. Ja, ja, ja. Og så er der også det med at det bliver kompliceret. Men der er masser af sten i Norge, selvfølgelig er det det, og man kan sagtens finde rigtig gode sten deroppe. Men det er ikke alt, der er lige nemt at hugge i. Nej, der er også noget, som hvis det har været sprængt ud af fjellet, så har det nogle revner, altså så er det rådden, så kan man ikke bruge det. Nej. Det har jeg erfaret mange gange, når jeg har taget sten med hjem, når jeg har været oppe i bil, altså fordi jeg har kommet meget i Norge, og kunne sagtens tage sten med hjem, men det var ikke ret tit, at de var gode. Nå, men jeg sad deroppe i Lofoten, og så kunne jeg se ud over havet. Det var en fantastisk sted med en flot udsigt ud over Vestfjorden. Ja. Og ude på holmene, der stod skarven jo og tørrede vinger, eller hvad den nu er, den gør med de der vinger. Og det var jo en skulptur i sig selv. Ja, er det der, du er blevet inspireret med den her figur her? Ja, det var skarven, jeg startede med. Den er jo tung, fordi den er massiv, hva'? Den er massiv, ja. Ja, den er jo flot.
Men du tog helt op til Lofoten for at blive inspireret, fordi jeg mener, jeg har set mange gange skarve stå ved fiskepæle og okay. netpæle i Danmark. Det var i hvert fald der, det startede, ja. Og det var der, også der, hvor vi boede oppe på Bjerke oppe i Nord-Norge, der kunne vi se dem stå ude på holmen, ja. Og jeg var altid, jeg altid synes, det var... Der var sådan noget mytisk over det, altså, det var, og de var skulpturelle, det var meget flotte. Ja. Så det var skarven, det startede med. Ja. Men og, når du ser skarven derude, så får du simpelthen lyst til at lave den skulptur, eller lave den, hugge den ud i sten, eller lave den i bronze. Lave den i bronze, ja. Ja. Og når du så skal lave det i bronze. Hvilken teknik bruger du der? Jeg modellerer det i en type modellervoks, ja. Som ikke tørrer ud, okay. som jeg kan arbejde med over længere tid. Ja. Så jeg laver simpelthen en form i modellervoks, og så får jeg den støbt på et støberi. Det har jeg altid gjort. Det vil sige, at modellervoksen kan godt tåle den varme bronze? Nej, eller hvordan? Det bliver støbt. Alle mine figurer er jo massive, og det er fordi, de er det, man kalder sandstøbte. Okay. Så det vil sige... Så modellervoksen bliver trykket ned i sandet? Lige præcis. Okay, ja. Så tager man modellen op, ja. Og så det hulrum, der bliver der. Det er sådan en lidt kompliceret historie. Og komme ind på her, men det hulrum, der bliver nede i sandet, ja. Fylder man ud med flydende. Præcis. Ja, med flydende bronze. Ja, og det er den samme teknik, man også bruger til glasstøbning, det kan det være, ja. Ja. Og det er så den måde, jeg har støbt på. Jeg har også støbt på, og lært at støbe på det, man kalder cipadu, hvor der er hul, hvor det bliver hulrum. Ja. Men det er en helt anden og meget kompliceret historie. Ja. Så mine er altså sandstøbte. Og når du får den ud af støbeformen der, står den så færdig eller? Nej, så er der selvfølgelig en masse grader på den. Der er ujævnheder, der kan slives væk og ting og tager, så der er stort slibarbejde, når den kommer ud. Og så skal den jo patineres bagefter. Det aftaler jeg så med støberiet. Hvilken farve skal den have? Skal den være blank, eller skal den være, skal den være sort eller brun? Den kan jo få forskellige farver. Altså, så det aftaler jeg, og så... Patinerer de den, og så sliber man den der, hvor den skal være blank, ikke? Ja. Men hvis ikke du gør noget ved det, så bliver den jo også patineret med tid. Gør den ikke det? Jo, altså... Men det er jo... Jeg tror, du tænker på, at den grønne farve, det er en, der kommer med tid. Ja. Og det er det ikke. Det er en, man smører på. Okay. Det er på kobber. Det er at det irer. Jeg snakker, ja, det er jo bronze, du har her. Ja, ja det er rigtigt. Det er kobber, jeg tænker på. Ja, det er det. Så det grønne, det er noget, vi aftaler, at for at få noget spil i skulpturen, så skal man ligesom, hvor skal der være blankt henne, og hvor skal der være lidt kulør og så videre. Præcis, fordi der skal... Du har jo skabt balance på skulpturen her, netop ved, at vingerne her, de bliver pudset blanke, og så den får det her look og næbet. Så den fremstår jo som en velafbalanceret skulptur. Men det er så noget, som du har i dig, af, hvordan det skal se ud helt præcis i detaljerne. Eller hvordan gør du det? Altså har du har et billede i hovedet af, hvad du vil gøre med den, eller hvad? Ja, det har jeg. Fordi nogen, når de skaber et kunstværk, jamen det sker fortløbende, hvordan det er sådan med efterhånden. Men du har
når du har støbningen, så ved du præcis, hvad du vil gøre med det. Ja, det har jeg. Jeg har for, altså for at en skulptur skal være levende, og for at der skal være noget spil i den, ja. Så skal man lave noget skygge og noget forskellige spil i overfladen, synes jeg. Ja. Der er jo nogle andre, der har nogle andre synspunkter, men jeg synes jo, det passer. Det passer fint, for eksempel på den lille... En søpapegøje. På den lille søpapegøje, ja. Der, at den har det der flotte næb, som den jo har. Den er meget flot, ja. Også i virkeligheden, ikke? Ja, prøv lige at se her. Den er altså utrolig flot. Og her har du også lavet, ikke mønster, men altså der er nogle aftegninger i næbet, der er blevet tilbage. Det er simpelthen bare så flot. Den står meget fint. Det er, ja, det gør den. En smuk skulptur, synes jeg. Men er den også blevet, har du fået inspirationen op i Lofoten? Det har jeg. Ja. Det har jeg. Det gælder måske de fleste af dine figurer her, der skulpturer. Altså i hvert fald søpapegøjen og skarven, som jeg jo lige så godt kunne få inspiration fra herhjemme. Men altså nu sidder jeg meget og kigger på fuglen ude på fuglebrættet. Ja. Så nu bliver det jo sådan en lille gærdesmutte her, eller en lille gråsbo, eller hvad hedder det? Nej, det er en bogfinke. En bogfinke, okay. Ja. Og så har jeg kan jeg tage den her om? Ja. Den her, det er den sidste, jeg får hjem fra støberiet. Den er flot. Jeg var på Anholt i sommer, og Anholts form, det er sådan en fugl, der. Ja, det er faktisk rigtigt. Du har ørkenen her. Lige præcis. Ja, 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 det. Så det blev jeg inspireret af, og så tænkte jeg, jeg skal støbe sådan en. Ja. Og så ser jeg, hvad kommer der ud af det. Så den kan du sælge som souvenir på Anholt? Jamen, jeg skal over og lave et stort fremstød. Og lave Anholt-fuglen. Men selve fuglen... Ja, den hedder Anholt-fuglen, og jeg håber... Den hedder Anholt... Nå, det var bare noget, jeg fandt på lige. Altså. Du er godt gælde. Men jeg tænkte, den må kunne bruges på Anholt. Jamen, helt sikkert, hvis de kan se på. Jamen, det kan de. De kan, for vi sender hele Østjylland, så der er jo sikkert folk på Anholt, der lige nu ser det her og tænker, jamen, der må vi købe en masse vis af, og så sælge som souvenir herude på Anholt. Det vil være oplagt. Og der, det samme har jeg gjort med den her, som jo også er en vinprop. Okay, ja, jeg har lavet mange vinpropper, ikke? Ja. Og det er også en Anholt vinprop, den der. Ja. Så nu... kan jeg også blive inspireret af. Ja, men altså, det er ganske flot. Og, altså, når jeg har været på Anholt, og vi har været helt ude på spidsen her. Lige præcis. Og se, hvad hedder det, jeg vil lige sige delfiner, sælerne. Ja, ja. Der er jo sæler derude. Ja. Nå ja, og her har du jo så en mere af de her skarve. Ja. En lidt anden type, som også er, den har ikke vingerne ude, sådan tatøring, men det er også en flot vinprop. Det er også en flot vinprop, ja. Og dem laver du mange af? Ja, det gør jeg. De er vældig gode at have med på udstillingen. Folk de kan overkomme det sådan prismæssigt, og så synes de, det er sjovt at få noget med hjem fra en udstilling. Og det bliver brugt meget som gaver og som ja. Her har du et ansigt, jeg kan ikke rigtig se, hvem det er. Skal det forestille nogen bestemt? Nej. Jeg startede, da jeg arbejdede med sten, der lavede jeg faktisk mestendels hoveder. Ja. Ansigter, masker. Jeg har været meget inspireret af etniske masker. Ja. Så det var egentlig, det var hovederne, jeg arbejdede med, mens jeg arbejdede med sten. Ja. Og det var det også i starten med bronze, at det blev til hoveder. Og når man går ind på din hjemmeside, kan man faktisk se en masse af den her ansigter, du har lavet gennem tiden. Ja, ja, det kan man. Der findes faktisk rigtig mange. Hvad er nu din hjemmeside, den hedder, hvis der er nogen, der skulle have lyst til at gå ind på din hjemmeside? Den hedder Bent-Jessen. Det er så enkelt, som det kan være. Den sætter vi så lige her. Bent-Jessen. Ja, vi tjekker. Ja. Bindestreg mellem.dk. Ja.
Så hvis der er nogen, der kunne tænke sig at anskaffe sig sådan nogle flotte skulpturer her i bronze, så kan de kontakte dig. Det kan de. Ja. Er der et sted, hvor du har udstilling som ellers fast? Ja. Galleri, på min hjemadresse, der har jeg der har jeg alle mine bronzeting, når de ikke er på udstilling. Ja. Så der er ganske meget at se på der. Og så har jeg stadigvæk et værksted. Okay, så du arbejder stadigvæk med sten? Ja, jeg arbejder stadigvæk med sten. Ja. Og det håber jeg, at jeg kan blive ved med et stykke tid endnu. Ja. Det er jo ikke sådan... mit hjem, det er jo sådan et pænt sted, hvor jeg kan stå og arbejde med sten, for det sviner jo ganske voldsomt. Det gør det. Der er masser af sten. Det støver, ja. Og det larmer, og det gør det. Man skal sørge for at have masser. Så jeg har et rigtig godt sted, ja. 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 Hvad kan lave stenskulptur? Men laver du laver ikke store figurer som sådan? Altså det du holdt op med, eller det er blevet for tungt, eller de store? Ja, altså de store. Jeg er ved at færdiggøre en stor stenskulptur, som jeg arbejder på i en hel del år. Ja, okay, en hel del år. Ja. Og når du siger stor, hvor... Jamen, så er den... En meter? Den er vel... halvanden meter? Den er, nej, altså når den kommer op og stå på en skulptur, den er nok en 75-80 centimeter. Ja. Og det er det største arbejde, du har været i gang med? Lige nu, jeg har jo lavet to udsmykninger til Café Morville i Viborg. Ja. Og de er også på den her størrelse. Okay. En, der står indenfor, og en, der står udenfor. Ja. Jeg har også lavet en stor vandskulptur engang til et supermarked i Viborg. Ja. Men den er aldrig kommet til at fungere, fordi der gik noget galt med vandet. Okay. Men den var stor. Den vejede 6 ton. Øj, det er så en af det helt store. Det var kæmpe arbejde. Ja. Det var morsomt. Og det var en af, hvor der skulle komme noget vand ud af... Der kom vand ud af den, og så skulle det så løbe ned og, ja. Og så pumpes op igen. Det var et kæmpe projekt. Ja. Men morsomt. Med 6 tons, det er også noget af, det er også noget af det arbejde, jo. Ja, det var det. Ja. Så, jo. Og lever du af din kunst i dag? Ja, det gør jeg. Det vil sige, at du har så meget gang i det, at du faktisk kan leve af det. Ja, jeg har lidt pension og supplere med. Ja, ellers så... vil jeg nok sulte en gang imellem. Ja. Ej, det svinger jo selvfølgelig. Det gør det jo inden for den her branche. Ja. Man ved aldrig, hvad der sker. Nej. Nogle gange sælger jeg rigtig meget, og så kan der godt gå lange perioder, hvor jeg ikke sælger. Men jeg sælger jævnt. Ja. Pænt. Ja. Men bronze er jo... Altså, bronze er jo dyrt i anskaffelse. Det må jo koste en formue for dig at skal købe bronze hjemme. Frygteligt dyrt. Der skal jo være noget omsætning for at kunne holde brød på bordet, vil jeg lige sige. Ja, så man kan få noget havregrød om morgenen. Og jo, men det er jo det, som er, at selve materialet er dyrt. Og arbejdslønnen i forbindelse med støberiet, det vil selvfølgelig være, jeg kunne selvfølgelig bringe min produktionspris lidt ned, hvis jeg selv havde et værksted, ja. Og kunne selv ordne det hele, men det har jeg ikke, og det har jeg heller ikke tænkt mig at få. Ja. Men produktionsprisen bliver høj, og dermed bliver mine priser også forholdsvis høje. Ja. Det er jo lidt irriterende, men sådan er det altså. Ja. Hvad oplever du, at folk de ringer til dig, og efter de har set noget på din hjemmeside, og så begynder det at prutte med prisen? Jeg oplever i hvert fald, at folk de ringer. og det er jo skrækkeligt glad for, og det sker jævnligt. Ja. Vi skal lige bruge en gave til en eller anden. Det skete som i forgårs.
Det der med at bruge med prisen, det er noget underligt noget, og det skal tages på den venlige måde, fordi der er stor forskel på, om jeg udstiller i Jylland eller i København. Ja. Jyderne, de er mere til... Jyderne, de kan godt lide at bruge den med gang på prisen. Kan vi blive enige om? Ja. Og så kommer de med en pris. I København, der siger man en pris, og så er det det. Så er det sådan. Ja. Det er rigtigt. Ja. Så du vil helst sælge til København, kan jeg høre? Nej, det vil jeg ikke. Jeg synes, nej, altså, jeg synes, det er helt i orden, at folk, de... Ja, for det er ikke inden for en rimelig grænse, ikke? Synes jeg, det er helt i orden, at folk de vil prøve, om de kan slå 500 kroner af, få mig til at slå 500 kroner af. Så tager jeg den fra den humoristiske side, og så får vi lavet en handel. Ja. Men altså, de her vinpropper, du har her, det er jo også en oplagt gave, ikke også? Det er det jo. Det er det da. Ja, det er jo virkelig. Det er en flot gave at få. Ja. Tænk sig at have sådan en vinprop på sin vinflaske, ikke også? Altså, og der vil jeg lige sige, at vinpropperne, og kun vinpropperne, dem laver jeg lige så mange af, som jeg kan sælge. Okay. De andre, det er unikære. Ja. Der laver jeg... Det er unikære, det vil så sige, dem her, dem støber du, så du flere ja. I antal. Ja. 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 Og de her, de bliver kun lavet i 9 eksemplarer, 8 eksemplarer. Okay. Har du så nummer? Er de så nummereret i ja, bunden? Ja, det skal eller de helst ja, ja, ja. Okay, så er prisen vel også derefter? Når det er den jo, så det er ja. Klart. Det er ja. Klart. Ja, ja. Men hvad tænker du med fremtiden? Hvor vil du gerne bevæge dig hen? Nu har du arbejdet med en del år, men gør du dig nogle tanker for fremtiden af de næste 4-5 år? Jo, altså jeg vil jo være lykkelig, hvis det er sådan, at jeg kan blive ved med at producere nye ting og komme med på udstillinger og sælge mine ting, fordi jeg er jo frygtelig afhængig af, at jeg kan sælge for, at jeg kan producere. Ja. Det, sådan er det bare. Ja. Jeg kan ikke bare lave en forfærdelig masse, og så have stående på hylderne i flere år, fordi det har jeg simpelthen ikke midler nej, til. Det er så, en dyr investering, når man skal have alt det bronze. Det er en dyr investering. Så derfor er jeg meget afhængig af, at komme med på udstillinger, og at jeg kan få solgt noget. Og det håber jeg, at jeg kan blive ved med. Jo, men jeg kan jo se på din hjemmeside, du har været her på mange udstillinger jo. Ja, det har jeg. Ja. Jeg har mange endda. Ja. Ja, ja. Og du vil fortsætte med bronzen. Det vil ikke genoptage sten og billedkunsten fra nej, den nej, det vil jeg ikke. Det bliver bronze. Det bliver bronze, ja. og det... Det er det, jeg kan, og det er det, jeg synes, at jeg lykkes meget godt med. Jeg tegner meget. Jeg er bare en elendig tegner. Ja. Men jeg synes, det er så sjovt. Ja. Så jeg laver en masse tegninger, men de er ikke til... Men det har været en fornøjelse at have dig i studiet her og se dine værker. Det tak. Er rigtig flot. Tiden er løbet fra os. Er den det? Ja, det går så hurtigt. Ja. Og derfor så vil jeg bare sige, at jeg håber, I har nyt at se Bent Jessens værker her, hans skulpturer. Og I kan gå ind på hans hjemmeside. Den er ganske enkel. Bent Jessen, der er en bindestreg mellem Bent og Jessen. .dk. Der kan I gå ind og se, og der kan I også via hjemmesiden kontakte Bent. Bent, tusind tak, fordi du vil være med her og komme i dag her i studiet. Jeg takker for at være med. Så jeg vil bare sige tak til dig, og så tak til seerne, fordi I hang på, og så i næste uge kommer der en ny kunstner i studiet. Tak for nu.